Ja, vi ruller. Nå, fedt nok. Ja. Hej og velkommen til endnu en fredag. I dag skal vi tale lidt om en af de mest simple ting, men også meget essentielle ting i træning, nemlig progressiv overload, som i bund og grund er en meget fin måde at sige, prøv at tilføje noget mere nu. Det handler om, at når vi træner, så skal vi træne for fremskridt. Det vil sige, at hver gang vi går ned og træner, så handler det om at være en lille smule bedre end sidste gang. Nemlig ved at tilføje mere. Så for de fleste mennesker, så er det, man tænker på, når man tilføjer mere, det er den åbenlyse, det lige til-agtige valg, som er at tilføje mere vægt. Og der skal vi huske, at når vi tilføjer mere vægt, så kan det lynhurtigt blive rigtig meget på kort tid, især når vi starter ud med at træne, fordi vi netop bliver meget hurtigere og stærke til at starte. Andre måder at stille og roligt tilføje mere vægt på, er ved at tage et enkelt sæt mere. Så hvis man starter på 3x10, så gør man det, at man efter et par uger starter med 4 sæt af 10 gentagelser. Man kan også bruge længere tid, både på øvelser eller hvis man er ude at løbe, så man løber i længere tid for at få en længere distance, eller det kan være simpelthen at bruge 3-4 sekunder på den lange del af squattet. Man kan også vælge at tage flere reps, har man lavet 4 sæt af 5 gentagelser i lang tid, så prøv at køre med samme vægt og tage en enkelt gentagelse mere på alle sættene. Og så vil det jo allerede der træne efter at få større fremskridt og mere styrke. Måden vi ligesom kan se det på, det er, hvis I konstant kører på samme belastning. Jeg har prøvet at tegne det så pædagogisk lige til som overhovedet muligt. At hver gang vi tager en af de her kasser, så er det os, der øger belastningen. At øger vi belastningen en gang, så vil fremskridtet også stige over tid. Øger vi belastningen igen og bliver på den her vægt, jamen, så vil vi sjovt nok ikke rigtig stige mere. Det kan godt være, at vi føler os stærkere, men kroppen vil stille og roligt vende sig til den samme belastning, og så vil du ikke få det samme ud af det længere. Når vi så tænker over, hvordan vi så skal stige, så skal vi huske den tidligere video, jeg har lavet om progression. Så den her tanke med, at mange begge små giver over tid et væsentligt større fremskridt. At stiger man i stedet for at prøve at jagte en ny PR hver måned, så kun 2,5 kilo hver måned, jamen så er det lige pludselig 30 kilo på et år, vi er oppe på, som er en kæmpestor stigning for alle mennesker. Overvejende kan vi også tage tanken med, at hvis man har en enkelt ting, man fokuserer på, jævnfør tanken om, at målsætningstingen skal være lidt mere specifik, at des flere ting, vi får ind, des mere tid skal vi også bruge på hver ting, og så er det lige pludselig mange ting at fokusere på. Det gælder også, når vi skal snakke progressiv overload. Hvis I stiger i vægt, tager et ekstra sæt, bruger mere tid på hver eneste gentagelse, så bliver det lynhurtigt det samme som at tilføje 10 kilo med det samme. Så små stigninger hele vejen, og så sørg for hele tiden at jage den der lille bitte grænse for, at I kan en lille bit smule mere. Enten ved at tilføje meget lidt vægt, tag et ekstra sæt, brug mere tid på hver gentagelse, eller prøv at tage en ekstra gentagelse på alle jeres sæt. På den måde, så vil I blive stærkere over tid, især over lang tid. Tak for det.